Det andet element i en tekstanalyse er personerne. Personerne, hvem handler historien egentlig om? Når vi læser en bog, møder vi personer, de mennesker eller måske dyr, troldmænd eller robotter, som historien handler om. Det er vigtigt at finde ud af, hvem de er og hvordan de er som personer. Start med hovedpersonen. Hvem er hovedpersonen? Det er den person, vi følger mest i historien. Det er ofte den, som oplever noget særligt og som har et mål eller et problem, der skal løses. Hvordan er hovedpersonen? Her kan du tænke over deres personlighed. Er de modige, stille, sjove, kloge, nervøse eller måske noget helt andet? Måske er de lidt forskellige i starten og slutningen af bogen. Efter du har kigget på hovedpersonen eller hovedpersonerne, så skal du kigge på bipersonerne. Altså de personer, som også er med, men som spiller en mindre rolle i bogen. Du kan spørge dig selv, hvem hjælper eller står i vejen for hovedpersonen? Bipersonen er med i historien, men ikke i fokus hele tiden. Det kan være venner, det kan være fjender, det kan være familie eller lærere. Spørg, hvordan bipersonerne påvirker hovedpersonen. Hjælper de dem med at løse problemer? Skaber de flere problemer? Eller får de hovedpersonen til at tænke på nye måder? Og til sidst, udvikling. Udvikler personerne sig i løbet af historien? Nogle gange forandrer personer sig, når de oplever noget vigtigt. Måske bliver en genert person mere modig, eller en egoistisk person lærer at hjælpe andre. Det kalder vi en personlig udvikling, og det gør historierne mere spændende og realistiske. Ved at forstå personerne i historien, får du mere ud af bogen, for det er tit dem, vi husker og holder med, når vi læser.